Så den her krans, det er, der er en halmkrans, du har bundet? Ja, det er en halmkrans, som jeg har bundet. Og så skal jeg jo lige lukke den, som jeg også gjorde før. Ja. Og du bliver jo mere materiale, og hvor tænker du så, at den kunne egne sig hen til? Jamen, det kunne for eksempel godt være til en kirkegård, hvor man så kunne stille sådan et af de der lys, der ikke går ud, der har den der metaldims på, ikke? Jo. Der kan man jo godt bruge sådan en. Mm-hmm. Her havde jeg tænkt mig at bruge noget busbom. Ja. Og noget af de der hønsefødder, eller... Jeg vil lidt i tvivl om, det er hønsefødder, men nu, nu siger vi altså, at det hedder det. Ja. Vi skal videre. Og du kører igen, som jeg så... Jeg kører den samme vej igen, ja. Toppen af stykkerne går ned ud. Ja, det gør jeg. Og jeg lægger det ikke... altså, det gør ikke noget, hvis der er lidt huller imellem, fordi der er som sagt grønt på den anden side af moset der, ikke? Ja. Åh, ja. Toppen går mod uret, og så kører du med uret med bunden fremad. Det er svært at forklare, fordi jeg har aldrig tænkt på, at jeg skulle forklare, hvad vej jeg kører. Ja. Nej, men det... Jeg gør det jo bare. Ja. Men det er super svært, når man starter med det der med at binde kranse, og man godt ved, der er en eller anden vej, der kan gøre det nemt for en, ikke? Ja. Og man står der og kæmper med stoltråd og krans og holder på grænnen. Og... Men jeg kan se, at du ligger simpelthen, og så kører du en omgang, så du holder faktisk på noget grænne. Nej. Det klarer stoltråd for. Ja, det klarer stoltråd, ikke? Mm. Man bruger nok også mere stoltråd på det, men det der med at så stå og holde på det hele tiden, det dur ikke. Man skal have hænderne fri til at finde... Ja. Lige præcis de spidser og det materiale, man har lyst til at bruge. Men her, der skifter jeg sådan bare lidt. Ja. Jeg tænker ikke så nøje over lige sådan. Jeg tænker, der er lige et hul der. Der kunne der lige være sådan en ellekogle der, ikke? Jamen, jeg lægger jo bare på her, hvad jeg synes. Og jeg kan godt lide, at kransen den stritter lidt. Nogen vil jo også bare stoppe. Og så stoppe her og sige, at nu vil jeg ikke have mere på. Nu har jeg fundet halvdelen af den. Ja. Så kunne man eventuelt hænge den på en dør. Ja, det når sådan er asymmetrisk. Ja, asymmetrisk. Ja. Jeg synes, hvis den skal ligge på en kirkegård, så er det flot, hvis den er helt bundet. Og så der står det der kirkegårdslys i midten der. Ikke? Hvis du skulle hente den på en dør, hvordan vil du så vende den? Så vil jeg vende den sådan her. Sådan der? Så vil jeg... Nå, så det der, det er bunden. Det så vil jeg have det der bunden, fordi det er det tunge. Ikke? Jeg synes tit på Instagram, så er det sådan lidt skævt. Ja. Altså. Men der er jo aldrig rigtig nogen regler. Så man gør lige, hvad man synes selv, ikke? Jo. Ja. Ja, jeg synes, det er ret flot. Det starter med at være ret fladt, og så lige pludselig så bliver det meget voluminøst. Ja, men det skal nok ende med at blive voluminøst herhen også, fordi det slutter jeg jo af med. Det er ret fint. Nå. Ja. Så. Ja. Men det er simpelthen bare en fornemmelse af, når du siger, at hvis det er til kirkegården, så skal den være helt ens hele vejen rundt. Det er bare sådan en fornemmelse af, hvad der fungerer. Men altså, går man en tur på en kirkegård, så kan man jo, altså, tager der jo lige så mange forskellige kranse, som der er gravsteder. Ikke? Og man kan godt, man kan sagtens se, når folk jo også selv, altså, der er mange, der selv laver noget, og man kan se, at det måske er børnebørnene, der har lavet et eller andet, ikke? Og der, så der er jo ikke nogen regler. Ja. Nå, det er meget sjovt. Og det er kun i juletiden, man lægger kranse på kirkegården, ikke? Ja, det er det. Og der bliver solgt rigtig mange kranse. Ja. Rigtig, rigtig mange kranse. Det er en fin tradition. Ved du, hvad den bunder i? Jamen, jeg tror egentlig, den bunder lidt i, at man savner folkene til traditionen julen. Og så mindes man dem på den måde, at man går op og sætter et lys og mindes dem, ikke? Jo. Der er jo tit folk, der gør det. Halloween, alle helgens, fordi så der er tit gudstjenester i kirken, hvor at de folk, der har mistet i løbet af året, de kommer til en gudstjeneste, og så bliver afdødes navn læst op i kirken, og så går man bagefter ud og lægger en krans eller sætter et lys ved gravstedet. Okay. Ja. Så
Så det er simpelthen for at mindes, man gør det, ikke? Jo. Okay, så der er simpelthen en tradition forbundet med det på Allerhelgens aften i hvert fald. Ja. Ja, sådan er der rigtig mange kirker, der har det. Det vidste jeg ikke. Jeg kommer ikke til Tidekirken. Jeg synes, det er en smuk tradition. Ja, faktisk. Men det er det også, ikke? Ja. Og der er også, man kan jo pynte op på gravstedet selv, og man kan også få graverne til det op på kirkegården til at gøre det. Og graverne de pynter utrolig smukt op og får lagt græn, så det ligger sådan en tagdække. Ja. Og ligger de, jamen, nogle gange ligger de helt tæpper, og andre gange ligger de rundt om stenen. Og det er meget fint. Ja. Og det er forskelligt fra gravsted til gravsted, hvordan de gør. Jeg tror, det er alt efter, hvordan deres humør er. Så det, ja. Det er faktisk ret flot at gå og kigge på. Ja. Jeg vil sige, at det er ikke noget, jeg sådan har gjort før, men kvæg mit arbejde som kirketjener, der kommer jeg jo ret meget på en kirkegård, og så har jeg fået øjnene op for, hvor flot det egentlig, hvor flot et arbejde det egentlig er, de gør graverne, ja. når de pynter op, ikke? Jo. Det har jeg aldrig rigtig. Altså, når jeg har stået i forretning, så har jeg ikke haft tid til at gå på kirkegård og kigge. Ja, for så har det været højsæson. Altså, så er det virkelig højsæson nu, ikke? Jo. Det er det. Jeg kunne jo godt lige huske, at vi også havde de her fine her. Ej, en lille altså. Nu er jeg jo lidt ærgerlig over, at jeg ikke har fået sat noget ind hernede. Mm. Så jeg tænker, nu snyder jeg. Ej, det er jeg ikke. Men jeg sætter et stykke stoltråd på. Det er sådan noget specielt. Det er sådan nogle, man kan købe i blomsterhandler, og de hedder, jeg tror, den anden hedder 07. Du kan få 01 og 03. Og ellers så kan man selv lige. Ja, men det må godt være lidt kraftigere, når det skal, når det skal sådan stikkes ind. Ja. Og så laver du den skrå, og du klipper de der til. Ja. Og hvis vi lige så holder ligesom den, har sådan en hårnål, eller hvad man kan sige. Ja. Der. Ja. Fordi så kan jeg jo lidt snyde lidt. Så kan jeg stikke den ind her. Den skal ikke være så langt igen, fordi så bøjer den. Så bøjer den, ja. Så kan jeg stikke den lidt ind her. Og på den måde, så kan man lige redde usymmetrien. Så kan man lige redde. Ja. Ja. Ej. Perfekt. Smukt. Når jeg nu er færdig med den her krans, så kunne jeg jo måske også godt have haft tænkt mig, at lige med nogle nødder på. Ja. Det gør vi så i dag, fordi at... der er ikke strøm herovre. men en limpistol. Ja. Nu det her, det er en... de fleste, de har sådan nogle små limpistoler. Ja, den ser meget professionel ud. Det kan jeg jo ikke arbejde med. Jeg bruger meget lim, ikke? Så ja. Jeg har en lidt større model. Og så vil jeg måske have haft lige nogle nødder ind i. Ja. Ja. Og dem med valnødder. Ja. Og sætte dem ind sådan i nogle små grupperinger. Ja. Det havde også været sødt. Jeg har også hasselnødder, man kunne gøre noget. Ja. Så sætter du bare en klat lim. Så sætter jeg simpelthen bare en klat lim, og der skal grænne. Det må ikke være vort, når man gør det, fordi så kan den ikke klister, vel? Ja. Men så vil jeg bare lime den på. Ja. Det gør også, at man kan få ret mange ting på sin krans ved at lime. Ja. Jeg har også nogle grænkogler her. Når jeg tråder en grænkogler, ja. Skal jeg forstå det hernede. Ja. Så lægger jeg den ind i lagene her, nede i enden. Jeg skal sætte den derhen. Jeg fletter den ind i og drejer den rundt. Så jeg igen får sådan en hårnål her, eller hvad man skal kalde. Og så kan man jo igen stikke den ind i. Og på den måde kan man hvis det, også hvis man synes, der er et hul eller andet, så kan man redde den på den måde, ikke? Jo. Så kan der komme lidt i. Jeg gør tit det så, at jeg grupperer det, så der ikke bare sidder en enkelt, ikke? Så sidder der måske sådan tre sammen, ikke? Jo. Så det kan man også gøre for at fylde kransen ud. Man kan også, hvis man har nogle røde bær eller nogle partysæbler eller noget, så kan man også sætte dem på. Ja, så skal det være udendørs. Ja, så skal det være udendørs. Men husk også kirke, ikke? Også til kæmpe, ja, ja. Man skal bare huske, hvis man sætter æbler på, eller så er fuglen jo ret glad for at stå og hakke i det. Ikke? Så det, når man så kommer dagen efter, så er det ikke sikkert, at den er lige så smuk mere. Men ja. Så er der nogle fugle, der er blevet glade. Ikke? Jo. Så. Ja. Mm. Ja. Ja. Jeg tager det her væk igen. Ja.
så vi kan være. Skal vi hele vejen rundt? Skal vi hele vejen rundt, men? Jeg synes, vi skal have den færdig. Vi. Ja, ja. Nej, fantastisk, ja. Pernille. Vi er ved at være der. Ja. Ja. Nu ved jeg godt, jeg har sagt det til en kirkegård, der putter man ikke altid sløjfe på. Men en gang imellem, så er det bare rigtig flot med noget rødt til grønt. Rødt og grønt, det er jo bare flot. Så jeg tror faktisk, jeg vil vise, hvordan man laver en sløjfe. Ja. Og jeg har taget sådan noget bånd med, som der er stoltråd i. Nå, fordi det er, det er dejligt taknemmeligt. Ja. Og så skal jeg lige finde min stoltråd igen, det er her. Ja. Jeg tror også lige, jeg tager det her kamera, fordi kommer vi nemlig lige lidt tættere på. Skal se her. Man skal tænke på, hvis man skal have noget, der hænger ned, så skal man sådan måle det til at starte med. Ja. Og så laver man nogle buer. To buer. Man laver to buer, der er lidt mindre. Man kan også lave mange buer, men så skal man være lidt mere ferm til det. Så ser det sådan der ud. Og så for ligesom at lave sådan en, det skal ligne en knude, så laver du en lille bitte en. Lad være lidt, den er slet ikke i fokus her. Og der er en saks her, så klipper vi lige. Den der bue, jeg så har lavet, den lige stikker jeg. Pernille, fordi den er lidt lige sådan her. Ja. Statue, vil min datter have sagt, så står vi stille. Statue. Ja. Jeg stikker den igennem. Og så er det fantastiske med det her bånd, med det der stoltråd i, at man kan sådan forme dem, som man har lyst til. Så binder jeg den på her. Fra at have været en kirkegårdskrans, er det lige blevet til en dørkrans. Men det er jo bare, det er jo det, som jeg siger, man kan jo bruge kransen til, hvad man har lyst til, ikke? Sådan der. Så kan man bruge lidt. Og så kan man lige klippe. Hvis man godt kan lide de der, at de bliver klippet op i en spids, så folder du det sådan halvt, og så klipper du skråt. Og det skal endelig ikke være i den lukkede side, det skal være i den åbne side, du klipper skråt op. Det var ikke så pænt sagt, men det gør jeg. Så kommer spidserne der. Sådan der. Så skal I bare se her. Så var der en dørkrans. Ej, hvor er den fin.